I am going to try and run 101 kilometers in Denmark, Scandinavia, at the end of November. I was fortunate that the weather turned bitterly cold, with temperatures hovering around 2 degrees Celsius to -4 degrees Celsius. This is my nutrition. This is all my gear. Weighing in at 4.2 kilograms, 9.3 pounds, including 1 liter of water. No aid stations, no organized race, no crew. Just a man and his thoughts, using supermarkets along the way to provide water and the occasional coffee. Stuffing your face with carbs before a long run is very important and pleasurable. Banana and rice were my go-to options because I am a poor hoe. Shout out to my dying coffee machine. Perfecting the buff technique turns any man into a fish. I am the fish. Putting on a buff can be quite challenging, but even more challenging is to get everything with you out on the run. Spare batteries, Vaseline, tape for blisters, and my lucky wood dolphin. Time to put on the grind set. With more rice. Efter at så snevejret fra i går, så havde jeg godt nok ikke regnet med, at jeg skulle have solbriller med på min tur i dag. ...10,5 kilometer. Sjovt at løbe forbi folk, som ikke aner, hvad det er, jeg laver. Men så samtidig tænke på, at jeg heller ikke aner, hvad fanden jeg laver. Så var jeg lige inde og tanke vand op i Kvickly. Så er jeg på 7 kilometer.
føler mig frisk og godt tilpas. Og det her er nok det bedste vejr, jeg kunne ønske for. Kommer 8 kilometer. Jeg begynder at kunne mærke det. Jeg begynder at kunne mærke det mest af alt i ryggen. Ben og knæ, ankler, hoved. Har det alt sammen fint. Når man løber så langt, eller i hvert fald har planer om at løbe så langt, så tror jeg, at man nemt kommer til at undervurdere de distancer, man har løbet. Så tænker man, jeg skulle kun løbet en fjerdedel af vejen. Men i virkeligheden jeg har løbet over 25 kilometer. Jeg tror, det er urealistisk at forvente, at man kan løbe over 25 kilometer med en 4 kilo rygsæk, uden at blive nogen steder. ...30 kilometer. Så har vi passeret 35 kilometer. Jeg var lige ved at gå lidt ned med humøret omkring de 32. Men så tog jeg bare en lidt længere pause. Fik mig en cappuccino. Og spiste en af mine egne müsli-bar i smug. Så nu er jeg frisk igen og klar og kan konstatere, at nu er jeg over en tredjedel af vejen. Så er jeg løbet 40,5 kilometer, hvilket betyder, at om 10 kilometer er jeg halvvejs. Så det er fantastisk. Så er maratonet klar. Jeg holdt lige et pitstop i Allerød. En lille smule fristende, fordi ruten gik endda igennem Allerød S-togstation. Så jeg kunne meget nemt have hoppet på A-linjen og været hjemme inden for 40 minutter. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vej. Det er det 8-stjernede kryds.
det passer meget godt med, at vi har 90 meter tilbage, indtil jeg er motherfucking halvvejs. Woo! Woo! Så har jeg klaret et ultramaraton, og jeg har et ultramaraton tilbage. Men det er ingenting, når man allerede har klaret et ultramaraton. Woo! Woo! ...59. Very nice. Ui. Det er nogle funky stiger, det her. Lige nu er jeg et meget godt sted. Fordi Marty Robbins musik holder mig ved selskab. Temperaturen er på den måde. Ui. At jeg ikke rigtig kan lade være med at løbe. Hvilket er ret fantastisk. Så går jeg sgu ikke i stå. Så er der 135 kilometer tilbage. Det hele begynder at bide lidt. Det begynder at være hårdt. Nu har jeg fundet sådan en god hastighed. Bare groover derude af. Bare slap af. Det har nok været en speciel dag her. Hvis jeg skal knække mine 80 kilometer fra sidste gang, så har jeg 1 time og 50 til at løbe 11 kilometer. Så det tænker jeg, det er planen. Vi nærmer os de 80. Jeg har 3,2 kilometer tilbage. Så er der kun et halvt maraton til over. Så tror jeg bare, det kan lade mig slukke hjernen de sidste par kilometer. Bare lade det ske. Inden jeg ved det, så er jeg hjemme. Jeg tror, hvis jeg fik knækket min personlige rekord inden for 80 km, og nu er jeg på 82,3. Jeg har fået lidt poopy pains mentalitet, fordi det er hårdt, og det er sent. Jeg vil gerne hjem. Det går nedad. Det går nedad. Snart bliver det 18, 17, men jeg ved det. Så er det 15, så er det 10, så er det 5, så er det 3, 2, 1, og så er jeg hjemme. Lang fucking dag. Så er vi ankommet til Holte. Jeg har 14 kilometer igen. Så det arbejder så stille og roligt nedad. 87 kilometer. Så er der ved at være 10 kilometer tilbage. Jeg tænker bare sluk for hjernen. Hør noget relativt stille og rolig musik. Så er jeg hjemme, men jeg ved det. Jeg begynder faktisk at lide noget, jeg kender det her.
Fedt nok. Der er lidt over 5 kilometer tilbage. Snart er der kun 4 kilometer tilbage. Så 3, så 2, så 1. Stort øjeblik. Kom så. Yeah! Motherfucking 100 kilometer. Det er en lidt langt at køre endda. Det er en lidt lang tur, hva'? Køre 100 kilometer. Og løb 100 kilometer. ...130 meter. Ja. Meter. Oj. Og 10 meter. Jeg tænker, vi holder der. Fucking færdig. 8.500 kalorier cirka. 14 timer 50 alt i alt. Så. Jeg er vist også klar til at komme hjem.